Hej, det er Alex. Velkommen til Quake 3 Arena her. Det her er et meget gammelt spil. I kan se det helt tilbage fra 99. Jeg har spillet det her super meget med mine venner, dengang vi havde LAN og sådan noget. Jeg har lavet baner til det her spil. Jeg har lavet mods og sådan noget. Og jeg fandt det her forleden dag på en af mine gamle harddiske, og så kom jeg til at tænke på, det kan være, at I ikke har set det her spil. Så jeg har noget specielt herinde. Hvis vi går ind i min player setup, så har jeg installeret nogle forskellige modeller. Der er nogle standardmodeller, du spiller med, når du spiller spillet. Så vi kan gå tilbage til banen her. De starter her, hvor du har standard Doomguy. Det er ham herovre. Ham kender I måske fra alt muligt. Men jeg har installeret alle mulige andre. Det her, det er også nogle, der hører med i spillet. Men der er også mange af jer, jeg har installeret, der ikke hører med. Så her har vi Orb. Og du kommer til at spille mod alle dem her, men jeg har så installeret nogle andre også. Vi kan se, vi har f.eks. Lara Croft her. Men jeg tror, jeg vil prøve at tage Bender. Der, sådan der. Okay? Fordi han er meget skæg. De siger også specielle lyde. Så nu vil jeg prøve at spille her i starten. Jeg har gået igennem spillet mange gange. Men nu prøver vi lige at spille det fra starten af det her til singleplayer. Det er egentlig et multiplayer-spil, men man kan godt spille det i singleplayer og øve sig. Og I kan se alle de trophies, jeg har fået hernede, men det er mange år siden, jeg har fået dem. Lad os prøve at sige fight her. Det ser sværhedsgraden, I kan se nede i bunden. Jeg plejer normalt at spille på hardcore, men nu prøver vi lige at spille på det her i stedet for. Okay, så loader den. Og nu kan I se mig selv herinde i spejlet, at jeg er Bender med den her skin, jeg har. Men ellers så er det et first person shooter. Vi har nogle forskellige våben her. Sammen nede i bunden har vi til venstre, det er ammo. I midten er mit health. Den kan aldrig komme over 100. Hvis den kommer over 100, så begynder den at tælle ned til 100 igen. Ja, han siger, at jeg skal gå igennem den her portal her for at starte. Så det her, det er første gang. I kan se, at jeg har 50 armor. Og over i højre side, lige ved siden af min armor, der står 5 og så 2 nuller. Og det er, vi spiller til 5, den der først får 5 kills, vinder. Og det første 0, det tror jeg er mig. Så der er Crash, så skal vi nok Crash. Og I kan høre, at jeg siger Bender lyde, når jeg bliver ramt. Hey! Der er hun igen. Nej! Okay, og nu kan I se, nu står der 1-1 dernede i bunden. Aha, plasmagun. Kom her, hvor er du henne, Crash? Ej, det var dårligt. Nu har hun heldigvis ret meget health. Så nu... Hun er lige der. Tak. Shotgun, den er rigtig god. Hvis du kommer tæt på, så gør den rigtig meget skade. 3-2 kan I se nede i bunden, når vi spiller som sagt til 5. Jeg skal lade være med at trykke på kontrol. Det er en vane, jeg har fra Minecraft, når jeg trykker på kontrol for sprint. Okay, hvor er hun henne? Vi kan prøve at skifte skin efter den første bane her. Der er hun. Og det her, I kan spille det her også, det findes på nettet, hvis I prøver at søge på Quake 3 Arena. Det er meget Twitch-heavy. Altså den måde, du spiller på, at du skal være meget hurtig på fingrene. Så det var første bane. Lad os prøve at tage næste. Vi vandt her. Vi kan bare gå tilbage til menuen og tilbage igen. Boop. Og så går vi lige ind og sætter op min player. Så skal vi prøve at vælge en anden en. Jeg har Homer herinde et eller andet sted. Det kan også være en Stormtrooper. Jeg ved ikke, hvad han siger. Lad os prøve at tage Homer. Se. Okay. Fordi så får vi Homers lyde, når vi bliver ramt og sådan noget. Nu tager vi næste bane. Tier 1 her. Og I kan se, at jeg har vundet den på alle tre sværhedsgrader her. Den her har jeg kun vundet på tredje sværhedsgrad. Jeg har ikke vundet over den nu på fjerde. Men nu tager vi hver Quake 3 DM1. Det står for Quake 3 Deathmatch 1 Arena. Okay, fight. Og vi tager bare den her, fordi det er mange år siden, jeg sidst har spillet. Ranger. Og nu har Ranger joined. Det er så min Ranger der. Okay, med Rocket skal vi have splash damage. Det vil sige, at vi skal ramme i nærheden af hende. Vi skal ikke ramme hende direkte. Vi skal ramme hende nær hendes fødder. Så med Rockets er det en god idé at skyde, selvom du ikke ved... Åh nej, hun er oppe efter armoren. Nej, det er hun ikke. Okay. Nej. Boogeyman! Det er Homer, der råber. Boogeyman! Hvor løber hun hen? Derovre. Nu skal ikke have den. Så selvom du har et våben, så er det godt at samle våben op alligevel, fordi så forhindrer du din modspiller i at samle det våben op. Undskyld, jeg snakker hen over Homer, der snakker. Jeg ved godt, det ikke er pænt af mig. Der. Eller han. Jeg ved ikke, om det er han eller hun. Yes, og vi får den her. Det er den bedste armor, der er 100% armor.
Den røde, den gule, den giver 50%. Så hvor er hun henne? Der. You are tied for the lead. Au, au. Det er simpelthen så sjovt, at de putter lyden ind fra de her karakterer. Øj, hvor har vi spillet det her meget. Det er da helt vildt. Kom så. Jeg plejer at være god til det her. Jeg er bare totalt ude af træning. Og nu har jeg ikke flere. Jeg beklager, hvis jeg ikke siger så meget. Jeg forsøger. Nej, hun fik den. Hvor blev hun af? Blev hun herud? De har nogle ruter, og hvis du spiller spillet rigtig meget, så begynder du at lære deres ruter at kende. Ej, 3-2. Nu fører hun. Jeg skal lige op og se. Jeg håber, den kommer her. Så kan vi lige campe den her armor lidt. Sådan. Thank you. Nå der. Åh nej, hun har blot launch on. Hun fik sig selv også. Kan hun ikke? Nej, kan hun ikke sig selv? Det farlige ved rocket launcheren, det er, at den gør så meget splash damage. Du kan hærge dig selv lige så meget, som du hærger en fjende. Hvor er hun henne? Løb hun væk? Yes, armoren er her. Armoren gør en kæmpe forskel. Lige have det her health herovre. Au. Ej. Okay, så vandt hun den her gang. Ranger. Nå. Nå, vi skal op til 10. Okay, okay. Det kan være, vi kan nå at hente det så. Der er hun. Ej, hvor er det rundt. Son of a... Au. Åh, gud, så hvad sker der i det her spil? Hvor er du henne? Og I kan også høre lydene, når tingene spawner og sådan noget, så... Jeg spiller ikke spillet i fullscreen, og det gør, at jeg har nogle problemer. Jeg forsøger ikke at komme med undskyldninger, men normalt ville jeg spille det i fullscreen, men det kan jeg ikke lige, når jeg optager os. Jeg har aldrig prøvet at optage det her heller, så jeg ved ikke, hvordan kvaliteten af det bliver. Ej, hun har kun machine gun. Det er det svageste våben. Au. Ej. He's defending himself somehow. Tak. Tag den her, så får vi nemlig også mere ammo. Så ramme foran, hvor hun vil være. Sådan. Hvad siger hun? Så siger hun noget oppe i toppen, men fordi opløsningen er så høj, så kan jeg ikke rigtig læse det. Skyd efter fødderne. Det var ikke en joke på politiet i Danmark for nogle år siden. Skyd efter benene. Oh, jeg kan hoppe. Au. Jeg skød lige i benen. Kom her, Ranger. Ej. One frag left. Okay, men nu skal jeg løbe, og jeg har ingen ammo. Og jeg får samlet en rocket launcher. Ja, sådan. 8, 9. Hvad skal jeg have det her? Det her, det er armor shards, der hænger derovre. Og her er den anden side, det er health shards. Dem her. Man kan også rocket jump og sådan noget, men det vil jeg ikke lige gøre nu, fordi der er kun et hit kill tilbage. Åh, det er så farligt, den her rocket launcher. Og den herinde, den er ikke kommet tilbage nu. Jeg skal lige have den. Hvor er hun henne? Kom nu, armor!
Hvad siger hun? Hun siger et eller andet oppe i toppen. Jeg kan ikke nå at læse det. Det kan være lidt svært at se dem. Simpelthen fordi de falder sådan lidt i et med baggrunden. Prøv at lægge mærke til, hvordan hun også skyder raketter. Selvom hun lyder baglæns, så skyder hun stadigvæk og forsøger at forsvare sig. 9-9. Kom så. Oh yeah. 10-9. Jeg var sikker på, at jeg ikke ville vinde den her. Okay. Lad os gå tilbage til menuen. Prøv at vælge et nyt skin. Setup a player model. Vi har også Catwoman. Jeg hentede sådan en skinpakker. Hvad er det her? Nå, det er sådan en eller anden anime pige, tror jeg. Og det er Tank Girl og en underlig What the? Okay. det er fra forskellige spil, det her. Skal vi tage Lara Croft? Vi har også en eller anden pingvin her, og vi har Johnny Number 5. Lad os prøve at tage default Lara Croft. Sådan. Jeg kan ikke huske, hvad hun siger. Og så lad os prøve at tage en anden bane nu. Lad os prøve at gå længere frem. Så vi kan finde en af de sjove baner ude i rummet. Jeg tror, det er tier 6 her. Der er nogle fede baner. Den her, den er faktisk meget fed. Lad os prøve den. Så spiller vi mod Major og Sorlak. Det er så de to bots, som der bliver kommet ind. Og de har forskellige sværhedsgrader. De har nogle forskellige måder, de godt kan lide at spille på. Så du vender dig til at spille mod nogle bestemte af dem. Major. Sorlak. Doom. Og Doom er her også. Det er Doom Guy. You have lost the lead. You are tied for the lead. Thank you. Oh, der er en, der har en railgun derovre. Jeg vil overhave den der railgun. Yes. Nu har jeg fået railgunen. Den er fed, hvis du kan ramme. Men den er svær at ramme med. Du har kun... Okay, vi skal lige væk herfra. Run away! Ja, det ved jeg godt. Ej, jeg havde altså lige fået heavy armor. Okay, det er ikke sikkert, at jeg vinder den her. Jeg forsøger at skyde efter benene på dem. Ej, de fik mig midt af. Godt skud. Ej. Vi spiller til 20. Okay, så jeg har en chance for at komme tilbage. Der ligger en railgun her. Nice. Så lad os komme herover, så vi kan bruge den. Fordi jeg kan nemlig zoome herover frem med den her railgun. Det er lidt farligt at stå herover. Fordi du kan ikke se, når folk er på vej herover. Jeg tror, jeg fik Doom Guy der. Når de flyver i luften, kan du rimelig godt få dem. Fordi de kan ikke rigtig ændre... Sådan der, for eksempel. De kan ikke rigtig ændre retning, når de er oppe i luften. Det er sådan lidt campy at stå herover. Og det er også rimelig farligt, fordi hvis der er en af dem, der begynder at skyde på mig, så er der en særlig stor chance for, at jeg kan se det. Se, hvor de kæmper. Ja. Ej. Oh, sorry, der kom en raket. Okay, så er det på tide at komme væk herfra, nu de opdagede jeg herovre. Nej, jeg nakkede mig selv, fordi jeg splatificerede ham der Doom Guy. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Jeg skal ud og have den der armor. Og så skal vi ned på den her. Sådan. Og løber en dernede. Se, jeg kan... Jeg kan også zoome med den her... Med alle de andre våben, men der er ikke nogen point i det, hvis ikke det er railgun. Ej. Okay, jeg må synes, jeg hopper efter hende. Ja, sådan. Hvor er hun henne? Hvor er hun henne? Okay, Lara, hun siger nogle weird lyde, når hun lander. Det er en lille smule hektisk spil, men jeg elsker at spille, der er så hektiske som det her. Au. Ej, der er en, der har fået quad damage. Der. Jeg skal jo have den der quad damage.
Hvor er den henne? Ej, jeg tror, der er en, der samler den op, lød det til. Wow, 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 wow. Okay, shotgun, den er god. Åh, der er raketter over det hele. Kan I høre dem? Jeg skal have den der. Sådan. Og jeg nåede ikke at få nogen som helst med min quad damage. Og jeg fik en der. Lad os prøve at hoppe herop. Det er heroppe, den er. Quad damage. Nej. Få ham. Nej, jeg troede, jeg kunne nå at få ham på vej ned. Næs. Okay. Major, stå stille. Det skal jeg... Ja, sådan. Og der er en derovre også. Så vi kan få en af dem. Jeg fik en af dem. Nice. Jeg har den der shotgun. Og husk, at jeg tager tingene, selvom jeg ikke har brug for dem. Fordi, at så er de der ikke til de andre. Simpelthen for at sørge for, at de ikke kan tage tingene. Nej, nej, nej. No. Okay, hvis du kommer til, hvis du løber ind på en jump pad, de hedder jump pads, som her hoppeplader på dansk. Hvem skyder efter mig? Hvis du løber ind på dem, og så du bevæger dig i luften, der var en, der fik quad damage, så dukker han op dernede. Jeg skal ned og have den der quad damage. Okay, det skal bare have nogen at skyde på. Ej, hvad skyder der rullet sig der? Ej, en der løber efter mig. Hvorhen? Der. Specielt når du har quad damage, så raket launcher og rocket launcher, den er super farlig. Chancen for, at du rammer dig selv. Her, nu når jeg flyver på dem her, så må jeg ikke røre mig overhovedet. Fordi så ender jeg ikke heroppe. Og der er en der på vej op. Nope, Sorlak. Og jeg fik ham ikke. Den kan jeg ikke få ham. Okay, der er et eller andet galt. Den skyder af sig selv. Hvorfor har jeg ikke nogen at skyde på? Ja. Ej, de fik mig. Okay, giv mig et andet våben. Shotgun. Bah, jeg skød Doom ud over. Doom guy, kom her. Jeg skal have min shotgun shells her. Jeg skal have den armor her. Ja tak. Så skal vi have Doom guy. Når man er 8 eller sådan noget på sådan en bane her, så er det faktisk ret... Ej, så er det faktisk ret sjovt. Har vi alle sammen 9? Vi er alle sammen 9? Det er da vildt. Okay. Jeg tror, jeg ramte ham op i luften der, her Sorlak. Han burde komme ned derovre nu, fordi når han går igennem teleporter, så kommer han ud lige der. Jeg er ude efter den derude. Jeg skal have den herude. No! Det var tåbeligt af mig. Og når du dør, hvis det er din egen skyld, du dør, for eksempel jeg falder ned, så trækker den et kill fra. Så se, jeg er nede på 9 nu. Selvom jeg kommer op på 10, og så jeg hopper i døden, så falder jeg ned til 9 igen. Så. Ah, hun døde af fall damage. Og så fik jeg et kill. Jeg fik ikke det kill, fordi det var fall damage. Okay, vi skal væk herfra. Ud til den herude. Thank you. Jeg plejede at være god med den her. De andre, de havde den, når jeg spillede med den. What? Ah, okay. Ej, der er en, der har godt damage. Oh, der er en, der spawnede lige her.
Hvorfor? Der er den. Ej. Jeg er ikke så god med den lige nu. Doomguy fik mig lige i ansigtet. Kom her, Zorlak. Ej. Se, nu er han gået ned. Han var oppe på 17, nu er han nede på 16 igen. Fordi at han hoppede i døden. Ej. Stå nu stille. Prøv at lægge mærke til, hvordan de bevæger sig hele tiden. De står aldrig stille, fordi de ved... Ej. Hvor gik hun hen? Ej. No, jeg gik ud over baglæns. Det er farligt at stå ude på den platform derude. Fik jeg ikke lige... Den der. Og jeg har slået fra, at den selv skifter våben, fordi jeg vil helst vælge, hvornår jeg skal skifte våben. Se, nu står han derude. Når du står derude, og der er tre, der gør det her samtidig efter dig. Ja, se, så stikker han af til sidst. Det er simpelthen for farligt at blive derude. Nope, Doomguy. Okay, dig til at få den der. Ja, de slås. Det er godt, når de slås med hinanden. Hvor blev den anden af? Hun forsvandt i en sky af blod. Hvor er hun? Sådan. Jeg skal lige ind i rutinen og spille igen. Nej, han fik mig midt af. Så er det, han ramte mig midt af. Altså mens jeg fløj derud. Og så havde jeg ikke nok fart på, så jeg faldt ned. Excellent. Thank you. Hvordan fik... Okay, de lander lige der på den platform, lige derude. Der er der mange, der lander tit. Der er mange teleporter, der ender der. Så nogle gange, så kan du bare skyde dig ud og være heldig, at folk der teleporter ind. Lad os komme op og se, om vi kan få quad damage. Så kunne vi ikke blive skudt i luften. Okay, lad os løbe herud. Og håbe på, at der ikke er nogen, der rammer os, mens vi flyver. Okay. Hvor er de henne? Deroppe. Der er en af dem, der har set mig. Jeg hørte et skud. Jeg fik ham på vej ind i portalen. Sådan. Der er nogle baner, hvor du står langt fra hinanden, og så hver får en railgun, og så gælder det simpelthen bare om at løbe rundt og railgun hinanden. Det er sådan et fedt våben, men... Det er railgun. Jeg kan høre den. Den skal lade op, hver gang jeg har skudt. Så kan jeg høre den til. Kom nu. Vi mangler kun... Hvad mangler vi? 2 kills. Okay, vi bliver tjekket over. Engage. Og han døde igen, ham der havde. Så der er 1 frag left, og så blev vi tied igen, fordi vedkommende der havde 19 døde. Okay, jeg har 19 nu. Den næste har 17. Kom her, Doomguy. Yeah. Okay, det var det, gode og gode ender. Tak fordi I så med. Det her er Quake 3 Arena. I kan spille det online. Google Quake 3 Arena. Og ellers så kan I sikkert også købe spil et eller andet sted. Jeg ved ikke engang, om man stadig kan købe det. Det er 20 år gammel, så... Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Og pas på de der rayguns. Hej hej.